Nu er vi... Hej og velkommen til Olle og Ossies YouTube-kanal. I dag er vi inde på Songcraft. Ja, og også det så også, og Oliver, ja. Lynlys. I dag er vi inde på Songcraft, og så tjek den her nederen server ud. Ja, den er faktisk meget noget. Gangnam Rolf. Gamer Lauke. Hedder han Rasmus Lauke fra håndbold? Ja. Han er politi. Se alle mine seje ting. Alle mine seje ting. Jeg skal have alle mine seje ting. Seje ting. Se, det er fordi vi har spillet den lidt, så vi havde lidt ting, når vi tjekkede den ud. Så vi kunne vise jer sådan, hvor nederen den er. Hvor nemt det er. Og se, fordi den er så nederen, så bruger jeg det her. Det kan jeg fandme ikke her, mand. Use it. Kom nu, Så bruger jeg. Vi så lidt rundt i her. Kom, gå herover. Hvor er du? Herover bagved dig. Se, her er der et nederen sted med hoveder. Hoveder, seriøst. De har bare fået afhugget deres hoved til det Gangnam Bold. Fuck, jeg ville ønske, at jeg kunne smadre hans hoved lige nu. Det kan du godt. Du kan godt smadre det. Ja. Det kommer man bare skelet ud, så gør man det igen. Lort. Nå. Vi skal lige spawn. Her er sådan spawn. Meget nederen spawn, de har lavet. Men okay. Det her, det er sådan noget kedelige regler. Okay. Vi har lige et bud til jer. Hvad er det? Hver gang I går ind på en server, skal I aldrig læse reglerne. Nej, det gør vi heller ikke. Vi har bare kigget på dem. Dårlige ting. Så tænkte vi lort. Men Her er der enchantment. Det er så... Enchantment. Og jeg vil trylle en bøf, hvis jeg kunne. Men hvad skal vi vise? Vi viser... Hvad har vi ikke vist? Vi har ikke vist spawns. Hvad har vi ikke vist i spawn? Vi har ikke vist... ja. Nu skal vi også komme vores butik. Så skal du skrive der vores butik her. Det ved jeg godt. Dum. Se, og så ser det jo så pænt ud, ikke? Hvor fanden bliver du af, mand? Ja, jeg kommer nu. Hvor? Jeg er bare lidt langsom. Dum. Oh my god. Jeg er nede i jorden. Kom så, din dumme nar. Nå. Se, så kan du købe alle mulige dejlige sager og sælge dem. Se, jeg er en virkelig købmand. Dejlige penge. Jeg har også købt de her bøffer. Vi har solgt en hel masse rubiner. Hey, og prøv lige at se. X-ray. Na. Hey, I må ikke sige det til Asmin, okay? Så dræber jeg. Det er... Ej, skal vi ikke købe noget XP? Nej, vi skal ikke købe XP, de Nej, fede nok. 100. Jeg har råd til jeg kan købe en til dig også. Køb en flaske. Jeg har ikke så meget. Jeg køber 10 til dig, okay? 10 til mig. Nej, du får 5, okay? 1, 2, 3, 4, 5. Han har vildt gode penge. La. Dejligt. Nå. Okay. Men jeg tror lige, jeg køber den. Nu vil vi så lige vise jer en ting, som er vores F-home. Og det tager så lige 3 sekunder. Nå, det her det er sådan vores lidt griffede F-home. Se, det her det er ham. Han gad ikke lige at blive filmet sådan. Viking with the heavy face. Viking with the heavy face. Jeg står nede i jorden. Damn, something gonna kill me. I gonna kill you. Nå, men i hvert fald. Så vil vi vise jer det her. Det er mit navn. IP'en kommer til at være i description. Paladins er en sej server. Hvis I er nice nok, så kan I få lov til at join. Nice server? Hvad mener du med server? Nice factions og din lort. Jeg tager lige noget XP, du må ikke komme herover. Okay. Nå, men Oscar, vi siger tak til dig. Eller du må godt komme med. Skråstreg Warp Parkour, det har de fandme også lavet. En ret nederen en. Oscar, han er mongol til det. Ikke for noget, men det er han faktisk. Han er virkelig mongol til det. Oscar, du venter på mig. I can't come into this chest. I hate it. Okay, 2 seconds. Hey Oscar, wait.
Wait. Ja, Wait. kommer nu. Fucking piss. Nissepik. Nej, jeg må bruge det. Hallo, Olle, prøv lige at filme mig. Jeg er fucking dårlig med det. Hey, nej. Jeg vil spille, mand. Din nar. Okay, nu spiller vi. Se, og nu går det fandme for os. Og se, så hopper man sådan, han er mega mongol. Og så se, første den klarer man jo selvfølgelig lige i et hug, ikke? Så klarer Oscar det så i 5 eller sådan. Ja, se, ja, vi hæpper på dig, Oscar. Ja, det var anden gang, du prøvede. Se, man kan også gøre det her. Hey, Ja, du gjorde det, Oscar. Kom så videre. Og vil du have, at jeg skal klare den igen? Ja. Okay, men så vil jeg ved med, at du klarer den. Jeg glemte at spurgte igen. Kageman is now up. Han er OP. Han er op. Fuck, den lort. Jeg gider ikke være op. Jeg vil hellere være GM for en dag. Kan jeg bare Og så kan du ikke, at når du er op, ikke, så kan du bare gøre det GM hele tiden. Ja, når jeg lige har brug for. Se, nu gider vi altså ikke at vente på Oscar, fordi han er så langsom. Okay, vi ser ham lige. Ja, han klarer det. Han klarer det. Nå, så hopper vi videre her på de her dumme sten. Vi vil prøve at formå at komme så langt vi overhovedet kan. Og slå vores rekord i at komme derhen. Det er min. Altså, det er mega svært, det. Mega. Ja, det er awesome svært. Når man skal op på den der, eller når man skal op på den der awesome svært. Det er hvad for en? Den der sten. Deroppe. Den der? Ja. Nej, den er ikke svær. Den er overhovedet ikke svær. Jeg har bare faldet ned af den 10 gange. Jeg glæder os. Jeg bare, hallo. Ja, min kæreste, hun hedder Øne. Ej, jeg har ikke. Bare så ved det, jeg er single. Ja. Oscar. Nej, du er ej. Nej, bare sådan en baggrund. Hej, jeg er mongol. Hej, jeg er mongol. Nej. Hej, jeg er mongol. Jeg tror det her det blev lavet under jorden eller over jorden? Over. Fordi når jeg bruger x-ray. Nej, det er fandme under jorden. Shit. Det er faktisk dybt under jorden, Oscar. Shit, fucker. Okay. Jeg bruger x-ray. Så skal vi lige se, så kan man se derinde. Se, så kan vi se. Oscar, der er altså kun 4 baner. Er der? Ja. Kan du også se et smaragd blocks? Altså ikke de der år, men altså sådan nogle blocks? Ja, jeg kan godt se gulvet. I want star cause I want your blood. Jeg har en lille pause. Okay, jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg har en lille pause med min mor. Ej, hvad mor? Ja, godt. Vent. Det er ikke min mor, det er min stå. Ja, hvad nu, Phil? Ja. Vi venter lige og holder en small pause. Really small pause. Se. Tager det her. Vi er i gang.
Og hej igen. Nu